Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag, der skal vi simpelthen spille den næste i rækken. Og den næste i rækken, sjovt nok, det er Pharah. Og Pharah, hun er jo en meget interessant en. Hun er nogle gange i meta, en andre gange så hun langt fra. Og hun kan, bare, hun kan ikke finde sit sted. Hun kan ikke finde sit sted i listen over mange heroes. Det er selvfølgelig super sødt. Åh, det her skin, ikke også? Jesus Christ. Nå, nogle gange så er hun i metaen, nogle gange så er hun ikke. Det var i hvert fald Pharah, jeg mained helt tilbage i sæson 3. Og fik mig op i, hvad hedder det? I Master. Det var hende, der fik mig op i Master. Selvom jeg godt nok, sæson 2 har vist været min værste. Ja, det har været min aller værste, fordi sæson 1, der er det der 60, det ville svare til... det ville svare til Grandmaster. Master, Grandmaster. Så ja. Nu skal vi så spille på Nepal. Som Pharah. Hvor er Pharah? Hun er der. Sådan der. Vi har skinnet Qinglong. Jeg ved ikke, hvordan det skal udtales, men Qinglong. Det er i hvert fald, hvad jeg regner med, at det udtales. Godt så. Så vi har det her mega fede symbol og sådan lidt. Vi har Golden Gun til hende, fordi why the heck not? Okay. Det bliver spændende. Det bliver sjovt. Det er længe siden, jeg spillede Pharah. Så det bliver interessant. Jeg har ikke rørt hende siden, at sæson 3, den sådan rigtig sluttede. Fordi der har hun bare ikke været god. Jo, jeg har selvfølgelig spillet hende efter sæson 3, ikke også? Men. Det er altså... Det er ikke meget. Og slet ikke competitive, der er slet ikke rørt hende. Men lad os prøve at se, hvordan hun klarer sig i den her meta. Lad os se, hvordan jeg klarer mig med hende i den her meta. Det bliver selvfølgelig super spændende. Det kan jo godt være, at hun er god i den her meta, siden Brigitte ikke kan nå hende og så videre. Hello, Omnix. Okay. Hvad har vi her? Jeg er simpelthen en sniper. Det er allerede en rigtig dårlig start. Men lad os se, hvad vi kan gøre. Lad os lige spamme en masse raketter nedad her. Au! Det gjorde ondt. Lad mig komme væk. Åh. Jeg skal væk. Jeg skal ikke være i nærheden. Jeg har brug for liv, drenge. Åh, Gud. Sådan der. Thank you. Never mind, du healed mig ikke meget. Okay. Nej, jeg skal ikke hookes. Jeg skal ikke hookes. Hey. Lul. Jeg fik ham til at dræbe sig selv. Ha. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg har været bedre til en. Jeg har været meget bedre til Pharah. Det kan jeg i hvert fald mærke. Jeg kunne lave de sygeste trickshots og alting. Det var vildt dengang. Så, nu røg du ned. Det var mindre godt, hva'? Åh, ja. Pharah, hun er okay. Jeg er bare ikke super god til en lige nu. Men Mon ikke det går. Okay, lad os lige se her. Kan vi komme rundt her? Det kan vi godt. Vi skal bare passe på den skide Doomfist. Jeg tror, det er bedst, hvis vi bare skrider. Var han derom? Det var han måske. Nej! Ej, hvordan ramte det der mig? Det vil jeg gerne lige vide. Må jeg godt lige se, hvordan det ramte mig? Thank you. Ej, nu stopper det. Det stopper. Det der, det er eddermame ikke fair. Okay, jamen. Det skal der også være plads til. Det skal der også være plads til, lige præcis. Lad os se. Au. Sådan der. Hun bliver selvfølgelig tæsket. Det fortjente hun jo nok.
Nej, ikke igen. Jeg skal ikke smadres af Doomfist som Pharah. Det går altså ikke. Hey! Kom her, kom her. Sådan der, nice! Okay. Lad os lige se her. Det er altså også lidt broken, at Genji kan reflektere en missil. Altså, helt ærligt. Kom, kom ind her. Ej, selvfølgelig stopper han op for et teabag. Altså, helt ærligt. Så. Kom nu ud med. For helvede. Come on. Hello, Widow. Du er død, Widow. Haha. Okay. Yes. Nice. Kom her, din kartoffelchip. Jeg har helt glemt, hvor godt det er at blive, hvad er det, boostet af en, dodge. Jeg har helt glemt, hvor godt det er at blive boostet af en Mercy som Pharah. Det er helt vildt. Det er super lækkert. Okay. Drake, han har joined spillet. De har selvfølgelig brug for Professor Drake. Dr. Drake. Drake, you used to call me. Eller hvad vi ellers skal kalde ham. You used to call Dr. Drake. Yes. Okay. Hej. Har vi alle sammen golden? Nej. Okay. Lad os se, hvad vi kan gøre den her rundt som Pharah. Lidt mere open map. Det kan både være godt og skidt. Lad os sige det sådan. Det er godt for mig, og det er også godt for Widow. Men samtidig så er det også skidt. Fordi nogle gange så er det faktisk godt at være tæt på som Pharah. Halløj. Okay, Widow, hvor er du? Du er der. Ved hvad? Det er vores objekt, det her. Smut af med dig, Genji. Du er ikke velkommen. Ej, det får han ikke lov til, det der. Ej, okay, de har simpelthen fået McCree, og det er garanteret for at counter mig. Jeg kan ikke huske, hvem Bomberman han spillede som sidste runde. Men han bliver sikkert rimelig sur på mig. Oh no. Oh gud. Jeg skal ned. Nej, du kan ikke ramme. Åh, det var tæt på. Det kunne have gået så meget galt. Okay. Au. Lad være med det der. Lad være. Stop det. Jeg skal ikke derop. Jeg gør det alligevel. Åh, Mercy, kan du rest mig måske? Det gør du også. Åh, Mercy. Nej. Hvorfor går han efter mig? Helt ærligt. Han skal gå efter alle andre end mig. Ej. Jeg kunne godt have dræbt ham, altså. Helt ærligt, mand. Okay. Så nu har de simpelthen alle de her counters mod mig. Og det er bare ikke fedt. Det er virkelig fedt. Okay. Genji, du kan godt smutte ud derfra. Au, stop det. Der er sgu en lille Doomfist. Væk med dig, Doomfist. Sådan der. Au. Stop det. Nej.
fix jeres heroes. Virkelig, virkelig. Ej, okay. Whatever. Vi kan godt klare det. Vi kan godt stadig klare det. Vi har vores hold her, og de flækker nu. Nu når jeg ikke er med. Det forstår jeg ikke helt. Hvordan de så ikke flækker, når jeg er med. Regner jeg med, at jeg gør det hele, måske? Skud ned i jorden. Det var ned i jorden, det der. Helt ærligt. Jeg venter så spændt på, at de fikser hans hitbox. Der kommer i næste opdatering sammen med Symmetra og så videre. Åh, det bliver godt. Stop det! Ej, er du nu der? Stop det! Ej! Godt, så det er det her, jeg snakker om. Så snart jeg er med Kree, så er det lige pludselig ikke sjovt at spille Pharah. Det er i hvert fald noget, jeg kan garantere. Okay, hvad har vi her? Du kan godt smutte med dig. Du kan godt smutte med dig, Doom. Du kan godt smutte. Ej, altså. Okay. Nu står jeg simpelthen 1-1. Og det er selvfølgelig mindre godt. Det er faktisk slet ikke godt. Det var faktisk slet ikke det, jeg har lyst til. What you looking at? Okay, de vil i hvert fald stadig have med Kree, så de kan holde mig tilbage. Det er helt sikkert. Har mit grafikkort skruet grafikken op eller ned? Nej, det har den ikke. Godt. Godt. Okay. Den her gang, den her runde, der vinder vi. Og det bliver pissegodt. Okay. Let's go. Godt så. Hvad har vi her? Spam. Au. Okay, Mercy, du har simpelthen min ryg. Det er pissegodt. Åh, Drake, du skal dø. Det var nede i jorden. Fix lortet. Det var også... Det var nede i jorden, okay. Ved du please. Det går så langsomt med de her fixes, mand. Come on. Sådan der. Okay, yes. Åh. Sådan der. What? Okay, jeg fik en. Godt. Jeg er tilfreds. Super. Perfekt. Pissegodt. Join me. Jeg har næsten mit ult. Før alle andre. Det er måske et lille bitte smule problem. Men er objektet bare frit? Okay. Deres Mercy skal dø. Okay. Er der nogen, der gider forklare mig, hvordan den raket bliver reflekteret? Den, hvor han vendte ryggen til. Giv mig en forklaring på alting, mand. Ej. Okay, det her spil her, det er smadret. Fix nu spil. Opdater det nu, please. Vi skulle have haft den her opdatering sidste tirsdag, mand. Ej. Sådan der ramte jeg. Ej. Mercy, du redder dem. Hvordan? Lul. Okay. Jamen, det er også fint. Super. Vi kommer så til at miste nogen, kan jeg mærke. Okay, nu fik vi endelig punktet. Deres McCree, som jeg lige skulle til at sige, har jeg ikke set længe.
Vi spammer lige lidt ned der. Sådan der. Hvorfor forlader I alle sammen punktet? Er der noget, jeg går glip af? Hjælp. Okay. No. Hey. Tag den her. Og den. Nej, McCree, lad være. Please. No. Åh, Gud. Se, det er så mindre godt, det her. Ja. Hvorfor forlader folk nu? Det er da simpelthen dumt. Hvorfor forlader folk spillet nu? Det er der ingenting ved. Du får da stadigvæk et tab. Nu får du bare ikke XP eller noget. What? Okay. Bomberman. Det er simpelthen, hvor han dræber mig minimum en gang eller noget. Ja, det er lige her til sidst. Ej, så svæver jeg lige der. Ej, hvor hyggeligt. To døde. Og så ruller han lige lidt fremme. Det kill, det får han jo ikke. Never mind, det får han. Fordi deres hold skader så meget. Okay, whatever. Tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber selvfølgelig, I nåede den her video. Lad os lige slutte af med en lootbox. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I ser med. Jump the Discord server. Der er link nede i beskrivelsen. Så videre, så videre. Like video, hvis I ikke allerede har. Vi fik et Pharaoh skin. Ej, hvor dejligt. Jesus Christ. Nå, godnat. Så godt. Vi ses i en anden video.